velkommen til nyhederne. Natten til den 9. december 2015 skete hvad eksperter nu mener eller regner med vil blive den største katastrofe i den nuværende flygtningekrise. Mellem øen Lesbos og Tyrkiets kyst kændrede en fiskekutter fyldt med flygtninge og migranter. De 156 mennesker ombord søgte friheden og sikkerheden, som Europa har. Omkring et par kilometer uden for Grækenlands kyster kændrede båden. Det var som sagt nat, og der var derfor ikke så mange kystvagter på arbejde. Ud af de 156 ombord meldes 141 savnet. De få overlevende øjenvidner, som var ombord på båden, fortæller, at fiskekutteren den kændrede, da folk kunne se kysten tydeligt. Alle blev glade og var sikre på, at de ville nå i land. Derfor skete der et par styr og en masse uro, som gjorde, at kutteren blev ustabil, og det endte med, at den sank på grund af for meget bevægelse oppe på dækket. De få øjenvidner siger også, at grunden til, at det er gået så galt, er fordi, at næsten ingen ombord på båden kunne svømme. Derfor kunne kun de gode svømmere overleve ved at svømme det sidste vej ind til kysten. Vi stiller nu om til Esben Guldager fra Røde Kors, som har en reaktion til os. Hej Esben Guldager. Mange tak for, at vi kunne interviewe dig her. Vi har et par spørgsmål til dig, og det første er, hvad var din personlige første tanke, du fik, da du så nyheden? Personligt blev jeg faktisk ikke så overrasket over denne tragedie, der er sket nede i Sydeuropa. Det er grundet de tidligere flygtningekriser, der er sket, og med alle de både, der er kommet op ned fra Afrika af. Synes du stadig, at det er en forfærdelig nyhed, selvom det er noget, som ellers sker? Jeg synes, at det er en meget tragisk og forfærdelig nyhed, men jeg ved, at vi ikke kan gøre det store ved det, da folk ser potentiale og fremtid i at tage bådene til Europa. Hvordan vil Røde Kors reagere på den forfærdelige situation? I Røde Kors vil vi meget gerne opfordre folk til at donere til vores puljer og til de kampagner, vi har lavet. Og vi forsøger at gøre det bedste nede i nærområderne i Afrika. Okay, så vi prøver faktisk at oprette en kampagne og skaffe nogle flere penge til at hjælpe i nærområderne. Ja, vores specielle teknikere på Røde Kors' elektronikhold er stærkt i gang med at oprette en ny kampagne, som kommer til at være på de sociale medier og så videre. Okay, ja. Hvad har Røde Kors tænkt sig at gøre for at forhindre, at sådanne situationer opstår igen? I Røde Kors er det svært at sørge for, at disse situationer ikke sker igen, men vi kan forebygge på, at det ikke sker. Og vi har et eksempel ved, at vi i Røde Kors har investeret i 100.000 røde engangs redningsveste, hvilket gør, at folk bliver bedre forberedt på denne rejse. Ja, og nogle af de penge, som I har tænkt jer at skaffe via kampagnen, det vil altså blive brugt på redningsveste. Ja, og så skal vi også have nogle nødpakker med noget mad og noget bedre udstyr til, hvis folk drukner. Er der noget, som verden kan gøre for at forhindre disse situationer? I verden mener jeg ikke, at vi kan gøre så meget, men alligevel så mener jeg, at regeringerne burde begynde at diskutere nogle drastiske handlinger, som vil sørge for, at der er bedre hjælp til de flygtninge, der tager bådene. Okay. Mange tak for interviewet, Esben. Selv tak. Vi er nu tilbage i studiet, og jeg sidder her med Mike Hansen, som er værdiordfører for Fredspartiet. Esben Guldager har lige udtalt, at regeringen de skal tage sig bedre af de bådflygtninge, som har krydset et hav. Og Mike, kan du forklare med et par sætninger eller kort sige, hvad der skal ske i den her situation? Ja. I Fredspartiet har vi bidt mærke i Esbens holdning, og det er faktisk noget, vi bruger utrolig meget tid på, når vi holder bestyrelsesmøder og lignende. Det betyder også, at vi arbejder stærkt på at forbedre forholdene for de rejsende. Ja, okay. Det var så alt fra morgennyhederne efter Mikes kommentar her. Vend tilbage i løbet af dagen til de kommende udsendelser, hvor vi vil have nye og mere opdateret information. Vi har også på vores hjemmeside tv5.dk opdateret information om flygtningekrisen non-stop. Tak for nu, og på gensyn.